Den der. Hvor fuck er min iPhone, mand? Det er bare totalt kopi der, men ikke like. Jeg har jo lige set det, jeg er bare sådan... Styrer bare sådan, jeg er sådan lidt... Okay, og det... Hvad tror du laver? Jeg skal lige have taget Anders nye iPhone, mand. Okay, og det er bare fordi, hvorfor er det? Det er ikke min skyld, det er min far. Hvad? Du har bare lige taget hans iPhone, og nu siger du, jeg kan sige til nogen, hvorfor undskyld nu? Han tvang mig til at stæge. Du kan ikke bare beholde iPhone, det er Anders. Du giver den tilbage på du giver den tilbage et eller andet sted i morgen, eller i dag, eller et eller andet, ikke? Ellers så må jeg sige, det skal godt være, så bliver det bort, hvis du skulle med det. Eller action. Er du okay? Hvad? Det var mig, der tog din iPhone. What the fuck? Fuck dig, din lille lort! Det var ikke min skyld! Det var min fars! Hvad? Prøv lige at sige det igen. Det var min fars. Action. Hvad siger jeg så til de andre, hvordan jeg har fået den tilbage? Vi kan måske bare lægge den på dit bord, og så gå til Fikkerse. Det er en god idé, lad os gøre det. Okay. Kom, lad os gå.